Hej. Jeg vil godt lige starte den her video med at vise, hvor skidt det egentlig går i USA. Man har lige nedjusteret første kvartals bruttonationalproduktvæksten, eller hvad vi skal kalde den. Den er så minus 2,9%. Og hvis vi kigger på den her fine oversigt hernede, så er det jo faktisk det værste kvartal siden det stod helt skidt til i 2009. Så hvis der er nogen, der siger, at det går super duper i USA, så kan man jo sige, at de her tal modbeviser det lidt. Det kan man jo så sige, at det burde jo så nok have en negativ indflydelse på aktiemarkedet, men det er så ikke tilfældet. Det var her på det her tidspunkt, at tallene blev offentliggjort, og det faldt så godt nok på den baggrund, men det var før aktiemarkedet reelt set åbnede. På det tidspunkt, det amerikanske aktiemarked åbner, jamen så starter det egentlig med at gå direkte i himlen her. Og så kan man spørge sig selv om, hvordan kan det nu passe, fordi at dårlige nyheder burde da påvirke negativt, men sådan er det ikke længere, og det har det faktisk ikke været rigtig længe. Årsagen til det er jo, at tankegangen er, jamen jo dårligere det går for økonomien, jo større chance er der jo for, at den amerikanske centralbank kommer og redder os alle sammen ved at trykke nogle flere dollarsedler. Problemet med det er, at de er jo i gang med at nedtrappe deres seddelpresse derovre, så den ikke kører nær så hurtigt. Så nu køber de kun for, jeg tror det er 35 milliarder dollars hver måned i obligationer. Og det er jo med til at understøtte markedet. Problemet er, at der er begyndt at komme inflation i forbrugerpriserne derovre. Og det er så nok også en af grundene til, at de er gået i gang med at skrue de her dollar, den her seddelpresse, skrue ned for tempoet på den. Fordi at som det ser ud nu, så er det rigtig ringe vækst, og vi er ovenikøbet begyndt at få inflation. Så reelt set så er vi på vej hen mod noget, der hedder stagflation. Det vil sige en periode, hvor det er, at man har inflation, men du har faktisk ikke nogen vækst. Og det er rigtig, rigtig skidt. Og hvis vi så går fra de her halvsløje realøkonomiske nøgletal over og kigger på, hvordan det så har gået med aktiemarkedet, jamen så siger den her graf jo meget. Det er lidt utroligt, det kan ligge og rode rundt heroppe, men som jeg vurderer det, så er det jo blandt andet på grund af den her seddelpresse, der kører på højtryk, og den likviditet, der bliver pumpet rundt i systemet, jamen den skal jo placeres et eller andet sted. Og der kan bankerne jo så enten købe obligationer eller aktier for dem. Og der havner en del af dem jo så i aktiemarkedet, og det er så med til at presse priserne op. Det kan man jo så lade op til hver enkelt og vurdere, om man tror, at det her det er evig lyksaliggørende, at man bare kan printe nogle dollar, og så vil alt være godt. Eller om det ender på samme måde, som det plejer, når det er, at den amerikanske centralbank laver bobler. IT-boblen her og boligboblen her. Alt sammen forårsaget af den amerikanske centralbank. Hvis vi går over og kigger på, hvordan aktiemarkederne ser ud, så har vi her Standard & Poor's 500 indeks. Det vi kan se, jeg tror sidste gang jeg lavede videoen, det var her omkring midt i maj. Det der er sket siden, det er, jamen det har haft en pæn trend opad her, og et lille tilbagefald, og en fortsat op igen. I går havde det så en pæn salgsdag, og i dag er det så tilbage igen.
Det man kan se, det er, at vi nærmer os niveauet omkring de 2000, og det er jo et dejligt rundt stort tal. Og det er faktisk tit sådan, at når man nærmer sig de her, eller når de her store runde tal, jamen det er faktisk naturlige modstandspunkter. Og hvis vi springer over til Vestas, kigger lidt på den, jamen det vi kan se, det er jo, at siden sidst, så har den været i en fin optrend her. Den nåede så lige nuagtigt 300, dejligt rundt tal, og stødte i modstand der, og faldt pænt tilbage, ned til 2,65 cirka. Der var et støtteniveau i det her leje, og det støtteniveau, det stammer fra den dag, hvor den simpelthen hopper op her og starter en handelsdag her på det her niveau, og så handler den op og ned tilbage og teste støtteniveauet, og så kører den op, kommer ned og tester en gang til. Første gang den rammer her, jamen den får faktisk en pæn tur op efter at have ramt, eller tæt på at ramme det her niveau. Det man så kunne håbe på, jamen det var, at den så havde haft den korrektion, den skulle have, og at den så kunne fortsætte op over den her top, den har lige pt. Det gjorde den så ikke. Den havde den her ene dag, hvor det gik rigtig godt, og så har den egentlig handlet flat i 3 dage, og er nu begyndt at falde tilbage, og har faktisk været nede og teste det her støtteniveau en gang til i dag. Og det er faktisk ikke specielt godt, fordi nu har den så lavet en lavere top her. Den havde en top herop, og så lavet en lavere top her. Så umiddelbart vil jeg jo vurdere, at den nok skal lidt længere ned i hvert fald. Spørgsmålet er, fordi den har 50-dages glidende gennemsnit her, som også er en støtte, og det nærmer sig også meget det her støtteniveau her. Og ellers er der støtte igen hernede i det her niveau, lige godt 243 stykker. Så enten skal man sælge nu, og så satse på, at den falder yderligere, og så får den måske en lille tur op her, og så er spørgsmålet så igen, laver den så en lavere top i forhold til den her, og så skal vi så yderligere ned, eller kan man være så heldig, hvis man har en position i det, at det her, det var så lavpunktet, og så stiger den op igen. Så vil jeg bare mene, at den skulle have gjort det i det her tilfælde i stedet for, fordi den har jo haft en flot optrend, og det vil jo altid få de her tilbageture, men altså så skulle de jo så gerne, hvis alt var i orden, så skulle de jo så gerne bare fortsætte yderligere op, men det er ikke lige det, der ser ud til at være tilfældet nu. Så hvis det var mig, så ville jeg faktisk sælge min position nu. Så kunne jeg genkøbe den, hvis den lukker over den her top her. Og toppen den vil ligge i 284,40. Ellers ser jeg faktisk størst risiko for, at den lige så stille tikker nedad. Jeg har ikke nogen idé om, hvor langt den skal ned, men det kommer lidt på, hvilken formation den laver kursmæssigt. Hvis vi går videre og kigger på Danske Bank, jamen det ser sådan set nogenlunde fornuftigt ud. Den har lidt svært ved at lave nogle ordentlige højere toppe. Det er sådan lidt dans på det samme sted. Det jeg vil gøre, det er, at jeg vil sige, jamen hvis den falder under kurs 145, altså lukker under kurs 145, så vil jeg sælge den, fordi så er vi hernede i det her niveau, og så er den lukket under det her niveau. Og så det kan godt være, at den så vil, hvis den kommer herned, så kan det godt være, at den vil få en lille optur igen, og så yderligere ned.
Men årsagen til, at jeg vil lægge den her nede, det er, fordi den ligger stadigvæk og roder her omkring de her 20 dage og 50 dages glidende gennemsnit, og er ikke brudt ned igennem det. Så der er fin mulighed for, at den kan stige herfra. Men der er en konsolideringsperiode her, så kan man jo, hvis man har aktien, så kan man så håbe på, at den bare lige har brug for lidt tid til at konsolidere sig, og så stige derfra. Det skal dog siges, at den uptrend, den har været i her, hvis vi kigger på den nederste del af grafen her, det viser styrken på den trend, man nu er i gang med. Og her kan man se, at den har en top, der er trenden forholdsvis stærk. Så stiger aktien til en højere kurs, men trenden når ikke op på samme niveau som ved den sidste top, det vil sige, at trenden er aftagende. Og så ligger vi her en gang til samme niveau, men med en endnu lavere trendstyrke. Og nu har vi så været op og lavet en lidt højere top, og det er så igen ret lav opadgående trendstyrke. Så umiddelbart så ser det sådan noget grumset ud. Men som sagt, læg en stop ind i 145, hvis den så kommer derned, så sælg den, og så vær glad for den profit, der har været, siden man har købt den. Hvis vi kigger på FL Schmidt, jamen så kan vi se, at den her trendlinje, som strækker sig helt tilbage fra toppen i 2010, den brød over den i forbindelse med en regnskabsaflæggelse, man har haft overordentligt svært ved at holde sig over den linje, og har faktisk brudt ned igennem og op igen, og nu i dag er den så handlet under en gang til. Det man kan sige om FL Schmidt, det er, at den havde et pænt fald her fra kurs 400 ned i 250 niveauet. Og så har den handlet i sådan en sidelands svagt opadgående kanal. Faktisk siden april 13. Og når det er, at man har sådan en stor nedtur, og så handler i den her kanal herude, så er risikoen for, at den vil bryde ned igennem den her kanal større, end at den vil bryde op. Så det ser ikke alt for positivt ud. Hvis man skulle sige, at nu er den så kommet godt på vej med stigninger, jamen så vil jeg mene, at den skal stige over den her kurs. Den har hvad ligger den i? Den ligger i 340 cirka. Det var her, den havde en breakdown, altså den hoppede simpelthen herned og handlede videre. Så det er et modstandsniveau, så hvis den begynder at handle over det her, jamen så skulle den så også gerne have brudt den her trendlinje, der går svagt opad her. Men hvis den handler op over der, og den lukker over, jamen så er der en pæn sandsynlighed for, at den skal yderligere op. Men det er så ikke det, der er tilfældet. Det, der er tilfældet, det er jo, at den handler i den her trendkanal, og det plejer at være en indikation af, at den skal yderligere ned. Så ikke specielt positivt.